Jeg hedder Ida, jeg kommer fra Vejle. Jeg tegner manga, og jeg meldte mig til det her projekt, fordi jeg synes, det lyder rigtig spændende. Så jeg glæder mig rigtig meget til det her. Jeg har altid været meget anderledes, sådan altid. Så det er, hvad folk synes og tænker om mit hår og mine piercinger, det gør mig ikke rigtig noget. Og hvis du vil følge mere med i, hvad der sker her omkring, så køb bogen eller se dokumentaren.